Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Det her, det er Hvad vil du helst? Part 2. Vi filmer den faktisk på samme dag som part 1, faktisk lige efter hinanden. Men det er part 2 af Hvad vil du helst? Hey, hvem det er, der kommer der? Min søster! Igen. A.k.a. min kameramand i nogle videoer. I næsten alle dine videoer. Ja. Nå, det er part 2. Part 2. Og det var din tur. Fordi jeg har lige slikket på en vådsvit. Ja, det er min tur. Hvis det er lidt af den her. En. Og to. Jeg vil hellere læse den først. Okay. Tag en vådserviet i munden. Never, never. Så skal jeg tage den helt i munden. Ja, sådan. Og så skal jeg lige så skal du holde den i 15 sekunder. Nå, nu står det. Nitte! Nej! Jeg fik min nitte. Nej, hun fik en nitte! Nitte, så jeg tager selvfølgelig nitten. Ja, du siger, hun ikke skal lave nogen udfordring. Fuck det. Nitte! Altså, så du starter igen lidt tilbage. Okay, en! Fuck. Min egen. Så er det min. En af hendes, og en start med at læse hittens og gå ud og gå en tur. Nej, gå ind, gå ud, sådan lige ud, og så gå ind igen. Direkt ind igen. Så vi kommer en gang udenfor. Hvad er den anden? Den er psykopatisk. Oh, det er ikke den der, det er den her. Hvorfor er det psykopatisk, bare gå udenfor og så ind? Jeg ved ikke, hvad hun er jo... Altså, det er det. Spis peber, det har jeg allerede på den ene gang. Vi går ud og ind. Olle, i hvad nu helst, så går vi lige hurtigt ned ad gangen. Hele vejen ned til døren, så skal vi bare, og så skal vi gå ud i 5 sekunder, så går vi ind igen. Så jeg er glad for, at jeg kan få lov til at sige, at det vinder. Kommer du? Kommer du, kameramand? Ja, jeg kommer, kameramand. Vi går nu ud på gangen. Vi skal væske lidt ud på gangen, fordi der er faktisk folk, der sover nu. Ja, men det er stadigvæk klokken. Så... Det er klokken i lort om aftenen lige nu, så. Ja, det var tæt. Ikke se, husk at lukke døren. Nej. Okay, vi væsker lidt. Ja. Vi er på vej ned. Jamen, gang. I kan se, hvor mørkt det er udenfor her. Se. Det er sindssygt mørkt udenfor. Man kan ikke så rigtig se, men man kan kun se sådan en spejl bedre. Det er ret mørkt. Men vi er på vej ned. Vi er trappe. Fuck, jeg fik et chok, da du kom lige bagved der. Vi skal ned ad 2 trapper, men jeg sørger for dig. Jeg ved ikke, hvorfor hun valgte at lave en sådan mærkelig udfordring ud og ind. Jeg har ikke engang lige vist, at hun valgte at lave sådan en tøndhud. Nå, så går vi udenfor. Jeg holder døren til, at ikke behøver at ringe til dig. Så er vi udenfor. 1, 2, 3, 4, 5. Så kom ind igen. Så går vi ind igen. Elevatoren op. Nej. Jeg overgår ikke på. Men så kan jeg... Skal vi se, hvor der kommer først? Okay, jeg går bare med. Fuck, det er tungt at holde den her iPad hele tiden. Der har vi snart. Sæt os ned igen. Så er vi ved døren igen. Lukker du døren? Så er vi her igen. Så er vi kommet op igen. Og nu skal vi ud og filme videre. Og der er nogle flere udfordringer. Okay. Vi skal nærmest lave flere videoer. Det er lykkeligt.
Der er sidste gang, du trækker. Nej, jeg skal ruste den. Så godt, nej, eller hvad? Er der noget andre end den her? Sagen. Det er en min. Tag 5. T-shirts på. Okay, det var at tage 5 t-shirts på. Min er ikke så slemt, så jeg tror faktisk, at jeg tager den her. Ja, vi ved egentlig, der er en lille hernede. Jeg har ikke fået en lille endnu. Det er mig. Ja, så vi har begge to fået en lille. Ja, jeg tror faktisk, at jeg kommer til at lave udfordringen for sjov skyld. Men, åh, det var den, der blev begravet. Blev begravet i dyner og puder. Tag med den. Ja, det var det. Husk ind at begraves i dyner og puder, hvor det er nu. Ja, det er nu. Jeg har det op. Så hun skal ind og begraves i dyner og puder. Vi råder op af hende. Han er varmt. Sådan det. Nej, vi tager bare en lille seng her. Kan du holde det? Ja, det kan du godt. Nå. Okay, jeg tror lige... Okay, jeg lægger lige hurtigt kameraet. Lige her igen. Godt, I kan se en der. Vi kommer til at give en dyne og pude på. Er du klar til sammen? Sådan det. Det er udfordringen. Pude over. Få lidt mere på dig her. Den sidste ting bliver jeg lægget til mig. Og så lægger jeg mig lige ovenpå. Du må godt komme op igen. Nej, jeg fjerner det bare. Jeg fjerner det bare igen. Nå, var det varmt. Ja, det var varmt. Synes du, det var varmt? Så skal jeg have de to sidste udfordringer. Og så min udfordring, og jeg ved godt, hvad det er. Jeg kan godt huske den. Er den ond? Det ser jeg. Jeg har ikke så mange onde. Har du? Jeg vil faktisk...
spise en mandarin. Er det støttet? Nej. Nej. Det er ærligt. Det er spise mandarin. Jeg tager 19. Ah. Ja, okay. Det betyder, at vi er færdige. Vi er færdige hver dag. Færdig. Jeg tror, i den her uge, der uploader jeg hver dag. Så husk at like og subscribe, så jeg bliver rigtig glad. Hej. Hej.